Det flotte og meget pæne gulv, du fik lagt for nogle år siden, er måske stadigvæk flot og pænt, fordi du har givet det den rigtige vedligeholdelse, du har rengjort det, og du har smurt det med olie, ludbehandling eller sæbe jævnligt. Ludbehandlede gulve, sæbebehandlede gulve, oliebehandlede gulve er alle sammen nogen, der står åbent i porerne. De suger skidt til sig. Spilder man på dem, så suger de, hvis ikke de er mættet, og hvis ikke de altid står og har en god behandling i sig. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget et glas rødbeder, man taber på sådan et bræt her, hvor meget det vil suge, og hvor svær pletten er at få fjernet igen. Et lakeret gulv, det er mere lukket i overfladen, og suger ikke på samme måde. Det skal også behandles, men det er nemmere at holde. Har du et lakeret gulv, så er der stadigvæk steder, hvor lakken kan slides igennem. Blandt andet der, hvor du kommer ind i lokalet, eller der, hvor du har din gennemgang, der er der meget slitage. Bliver der først slidt hul i et lakeret gulv, så kan det være, at du bliver nødt til at pusse hele gulvet ned og give det en ny omgang lak. Men hvis du jævnlig er over det med for eksempel en laksæbe, så holder gulvet rigtig længe. Og det er faktisk det, der er at sige om behandling af trægulv. Jævnlig vedligeholdelse af trægulvet giver et langvarigt flot gulv. Og husk, om gulvet er pænt eller grimt, så er det stadigvæk en af de eneste ting, du må mobbe.